sådan her inde. Ja, ved du, så sidder vi bare lige lidt sådan, fordi det... Og så er der øvrigt med nogle dage. Ja, det tænker jeg nok. Hvad så, Lutten? Må vi se det gå? Så går det simpelthen dumt. Ja. Det er faktisk første gang, at jeg har lavet sådan en der... Super. Super.